sammen og velkommen til den her video. Det er vi også i Boy Brick her, og i dag, guys, skal vi simpelthen tjekke et Lego Star Wars Rebels sæt ud. Det her er simpelthen en af de ældre sæt. Det her sæt kom simpelthen ud i 2015, og jeg har desværre heller ikke alle klodserne til sættet. Eller jeg har faktisk alle klodserne til de her to speederbikes, altså til selve buildet. Men jeg mangler de rigtige ben til Sabine, og jeg mangler også den rigtige krop til den her Stormtrooper. Og Ezra mangler også sit lyssværd. Men ellers er det her sæt helt komplet. Det her, det er simpelthen sæt om 75090 Ezra Speeder Bike. Det her sæt kom igen ud i 2015. Og det der sæt kom ud, kostede det cirka sådan noget med 200-250 kroner. Og hvis du gerne vil have det her sæt nyt i dag, så skal du simpelthen komme af med 328 kroner cirka. Det er i hvert fald det Brickset siger. Og hvis du gerne vil have det her sæt brugt, så burde du komme af med sådan noget med 218 kroner. For simpelthen 53 klodser med, sorry. Og så får man simpelthen også tre minifigurer med i det her sæt. Jeg tænker, at jeg starter med at tage alle minifigurerne væk, så vi kan tjekke selve speederbikesene ud. Så her har vi selve de to speeder. De her speeder kan jeg rimelig godt lide. Vi har en i hvid, og så har vi sådan her en, der er blevet spray malet af Ezra eller Sabine, tænker jeg. Det er helt det samme build, og jeg synes, det er rimelig fedt, at det er det samme build, fordi det skal jo sådan ligne, at Ezra eller Sabine har stjålet en Imperial Speeder, og så er de så spraypaintet den, så det kan jeg rimelig godt lide, hvis jeg selv skulle sige det, at det er det samme build. Men i hvert fald så tænker jeg, at vi starter med at tjekke den her ud, og så tjekker vi den her ud bagefter, og så minifigurerne. Så her er selve speederen simpelthen. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide den her speeder, hvis jeg selv skulle sige det. Her kan I lige se den en lille smule tættere på. Vi har simpelthen herude i spidsen et klistermærke på det her piece. Vi har nogle pieces her, man kan tage sådan lidt til siden. Det er rimelig fedt, hvis jeg selv skulle sige det. Så har vi nogle pinde her, der får den her ende til at stikke sådan ud. Vi har simpelthen nogle stuntshooters her, og ja, dem kan man selvfølgelig skyde af. Vi har også en stuntshooter heromme på den anden side. Så er der simpelthen plads til en minifigur her på det her sæde. Der er den her sandfarve en art. Det er også rimelig fedt, hvis jeg selv kunne sige det. Der er her nogle styrepinde, så man kan lege en minifigur og styre selve speederen. Så har vi det her runde piece her. Det ser også rimelig fedt ud. Vi har en klip heromme bagpå, hvor man kan sætte Stormtrooperens blaster. Så har vi et klistermærke heromme. Vi har også sådan her nogle finder her, eller sådan her nogle trekantede pieces. Det ser også rimelig fedt ud. Og ja, hvis nogen er interesseret, ser speederen sådan her ud nedunder. Og vi har også nogle af de her glatte pieces. Så det er rimelig fedt, hvis jeg selv skulle sige det. I hvert fald synes jeg, at den her speeder er rimelig fed. Jeg har faktisk ikke så meget at sige om den, fordi den har ikke nogen vilde play features eller noget. Men ja, jeg synes, den er rimelig cool, hvis jeg selv skulle sige det. Lad os tjekke den næste speeder ud, guys. Og her har vi den anden speeder, simpelthen. Det er en rimelig cool speeder også. Jeg tror, at jeg nok bedst kan lide den her speeder, fordi den har alle de her forskellige farver. Så ja, herude foran har vi igen den her spids, som vi også havde på den anden speeder. Og ja, der er simpelthen et klistermærke herude på spidsen. Igen har vi nogle stuntshooters med nogle grønne stunts på begge sider. Så har vi igen det her runde piece. Det her er simpelthen et print. Så det er virkelig, virkelig fedt. Igen, der er plads til en minifigur. Der er nogle styrepinde. Det er helt det samme build. Så ja, jeg har faktisk ikke så meget at sige om det. Men igen, der er et Rebel-klistermærke her. Eller der er et Rebel-klistermærke her. Og det har vi også her om på den her side. Og så har vi også en clip, som der også var på, ja, den her speeder, så igen, det er helt det samme, og jeg ved godt, jeg har sagt så igen flere gange nu. Vi har simpelthen et klistermærke herom, der også er det samme, og igen, vi har også de her pieces, der er det samme. Så ja, det her er et virkelig, virkelig fedt bøvl, ligesom det her er. Jeg kan nok bedst lide det her bøvl, fordi det har flere farver, men det her bøvl er også rimelig nice. Nu er det simpelthen blevet tid til at tjekke minifigurerne ud. Og den første minifigur, vi simpelthen har, er Ezra Bridger ham selv. Det her skal simpelthen ligne Ezra Bridger for Star Wars Rebels sæson 1. Og det her er en rimelig fed minifigur, hvis jeg selv skulle sige det. Der er en masse cool prints på benene og her på brystet. Og ja, den her minifigur ligner virkelig godt Ezra Bridger fra sæson 1 fra Star Wars Rebels og sæson 2, fordi Ezra har det samme look i begge sæsoner. Der er noget printing om bag på ryggen. Han bruger det helt standarde Kylo Ren hairpiece, eller det er et
hairpiece, de bruger til Kylo Ren, sikkert også til nogle andre karakterer, der kommer med standard hairpiece. Og ja, hvis vi tager det af, har vi et ansigt her om bagpå, I kan se her, hvor han ser sådan lidt irriteret ud, og så har vi selvfølgelig også ansigtet her om foran, hvor han ser rimelig normal ud, glad ud-agtigt. Nu har vi simpelthen Sabine hende selv for sæson 1 af Star Wars Rebels. Den her minifigur har jeg ikke de rigtige ben til, og som den kloge seer nok har lagt mærke til, har hun ikke sorte ben på, som hun havde i starten. Og ja, det er simpelthen fordi, de der sorte ben, jeg fandt, de kunne umiddelbart ikke sidde på den her plade, minifigurerne simpelthen står på her i mit review. Så ja, jeg må nødt til at skifte benene. Men i hvert fald har hun ikke de rigtige ben igen. Ellers er det en virkelig fed minifigur. Hun har noget fedt printing på brystet. Og oprindeligt skulle hun også have haft noget printing på benene. Hvis jeg er god i dag, så har jeg måske lagt et billede op af Sabine med, altså den originale Sabine minifigur, der er komplet. Men det glemmer jeg nok. Men i hvert fald, hvis der er et billede, vil hun, ser hun simpelthen ja, sådan der ud. Så ja, hun havde ben, arm, leg printing oprindeligt. Hun bruger et rimelig cool hairpiece, som jeg kun tror Sabine har brugt. Det er simpelthen sådan et hairpiece i blå og så med noget orange. Så det er rimelig cool, hvis jeg selv skulle sige det. Og der er også et andet hairpiece, de brugte til Sabine i sæson 2, som også så virkelig, virkelig fedt ud i en anden farve. Men det skal vi ikke snakke om i den her video. Men i hvert fald er det et rigtig, rigtig fedt hairpiece. Hendes ansigt er også rimelig cool, hvis jeg selv skulle sige det. Det ligner godt Sabine. Og ja, hvis vi tager håret af, så har vi også et ansigt om bagpå, hvor hun ser lidt sur ud, og vi har selvfølgelig også noget printing. Som accessories har hun to af de her rimelig fede blasters, dem kan jeg rimelig godt lide. Og ja, det er en helt fin minifigur. Så har vi simpelthen også den sidste minifigur, som simpelthen er en helt standard stormtrooper. Ja, den her stormtrooper er rimelig fed, hvis jeg selv skulle sige det. Kroppen og benene er forkerte. Det er en First Order stormtroopers krop, men jeg kunne simpelthen ikke finde den oprindelige krop. Og ja, det er jo bare en stormtrooper, så jeg tænker ikke, det gør så meget. Men måske er der et billede her af den originale minifigur op på skærmen, og ja, sådan vil den minifigur simpelthen se ud. Som accessory har han simpelthen en helt standard blaster. Og ja, han har simpelthen også et ansigt under masken, som simpelthen er sådan et angry clone-ansigt, som mange Lego-youtuber nu kalder det. Så ja, det er et lidt kedeligt ansigt, hvis jeg selv skulle sige det, men ja, det her er vel en okay minifigur, hvis jeg selv skulle sige det. Det er bare en stormtrooper, og det er altid fedt at få en stormtrooper i et Lego Star Wars-sæt. Så nu er det simpelthen blevet tid til at tale om valueen. Og det er sådan lidt svært at tale om valueen, når det her er et sæt fra 2015. Fordi ja, det her sæt kan man bare ikke få mere på Lego-markedet. Undtaget selvfølgelig, hvis du køber det på DBA eller eBay eller sådan noget. Så ja, man kan simpelthen ikke få det inde på Legos hjemmeside. Så derfor er det sådan lidt svært at tale om valueen. Men jeg fandt ud af på Bricksets, at det her sæt, at man kan få det sådan for 220 kroner. Brugt, det står der i hvert fald på Brickset, og det vil jeg sige er en rigtig, rigtig god pris for det her sæt. Man får tre virkelig, virkelig fede minifigurer med, og så får man også to rigtig, rigtig fede bøvels med. Det er ikke sådan de pæneste speeders, hvis jeg selv skulle sige det, men det er stadig nogle okay bøvels. Så ja, jeg synes bare formen er en lille smule mærkelig, og de ser sådan lidt cartoony ud på en eller anden måde. Jeg ved ikke, om det bare er mig, men de ser bare ikke så clean ud, så ja, det er måske det eneste, men jeg synes jeg, at det er et fedt sæt. Jeg kan virkelig godt lide den speeder med alle farverne, og igen, figurerne er også fede. Så hvis du er en stor Star Wars fan, eller en stor Star Wars Rebels fan, så burde du nok købe det her sæt, hvis jeg selv skulle sige det. Så det var simpelthen alt for den her video, guys. Jeg håber at virkelig, at I synes, at den her video er god. Og hvis I gør, så må I selvfølgelig meget gerne overveje at smadre den like-knap og subscribe til min kanal. Jeg har lavet review før på det her sæt, men det lavede jeg for virkelig, eller ikke virkelig, virkelig mange år siden, men for et år siden eller sådan noget. Og dengang havde jeg bare ikke min lysboks, og ja, det var også optaget på min telefon, og der var sådan nogle sorte kanter, hvis jeg husker helt rigtigt. Så ja, det var bare ikke et særligt, særligt godt review. Så derfor havde jeg tænkt mig simpelthen at lave det igen, tænkte jeg bare. Så ja, jeg kommer nok til at slette det gamle review, eller gøre det privat, fordi ja, når det her review er ude på min YouTube-kanal, så er det gamle helt ligegyldigt, hvis jeg selv kunne sige det. Men i hvert fald ja, det var alt for videoen. Jeg håber, I synes var god. Igen, husk selvfølgelig at like og subscribe og alt det der. Og så vil jeg egentlig bare sige, håber vi ses i næste video, guys. Bye bye.